Hej Fito26. Fito. Godt at se dig, chatten. Fito, du ratede mig med 300 eller andet seere for lang tid siden til et LAN-party, hvor jeg fuldkommen overså det og glemte at sige tak, på grund af, at min alert eller et eller andet var nede, eller chatten gik sygt sagt. Jeg kan lige sige undskyld. Det beklager jeg faktisk. Oprigtigt, jeg har haft lidt dårlig samvittighed siden. Og jeg mener seriøst ikke, jeg har reelt haft dårlig samvittighed siden, på grund af, at jeg bare sådan, fuck det er nederen. Altså du kommer med et kæmpe raid, og så siger jeg ikke engang tak for det. Så det vil jeg gerne lige sige, det vil jeg faktisk gerne undskylde for. Bor i Østjylland ligger. Enig eller nok mere Charlottenlund, det min far har firma, der ligger der. Men desværre flytter vi. Vi kommer sgu til at savne det, men har virkelig helt tæt på, så det er også smukt. Specielt om sommeren, der går på sådan Bardun. Bardun, hvor flytter du så hen nu? Er det sådan helt uden for hovedstadsområdet, eller hvorhen flytter du hen? Jeg skal jo ikke tænke over. Jamen jeg så det bare, og så var jeg bare sådan, fuck. Jeg var tarvelig. Jeg følger mig bare lidt som en douche. Hvilket jeg også var i momentet, så det beklager jeg. Ikast ved Herning bor jeg. Nice. Så er vi også meget centreret i Jylland. Hvad Fito, gik det godt med det ramadan der? Jeg forstod det som, at det fejrede du, eller fejrede, jeg ved ikke, hvad man skal sige, holdt det? Roskilde totalt low tier XD. Jeg ved godt at bo i Roskilde. Er det så lejlighed, hus, hvor vi er ude i? Min storebror har en kammerat, der bor i Borum. Det er sgu et meget lækkert sted, synes jeg. Det virker i hvert fald så meget læse, ud fra hvad jeg så. Ja, det gik meget fint. Hvornår skulle London lægge mad? Altså, jeg gad godt have haft et tema i forbindelse med den ramadan der. Men jeg vidste ikke helt med religion på stream og sådan noget, og der ville komme nogle interne konflikter. Så jeg valgte det her fra at sige med det. Men jo, det kan godt tænkes, Vitus. Det kan godt tænkes, det kunne da. Det kan være, vi skal have Kian med også, så. Eller et eller andet. Fuck, det er for meget. Ej, det gør jeg ikke. Jeg har en 20 minutters opvask. Det er det. Når man har en opvasker, så er det ikke så slemt med opvask. Havde jeg ikke haft en opvasker, så er jeg helt enig. Så havde det her været et helvede. Så er måltid reelt klar. Det kunne være meget hyggeligt, men vi kan finde ud af noget. Det tænker jeg, det er no problemer. Og utroligt med alle de der follow spots. Det ligner jo lort. Står jeg bare stille på streamen? Wow, jeg kan snakke, hvor jeg står stille. Det er vildt nok. Jeg kan ikke gå i stå. Det tror jeg. Der må være noget om det. Sådan er det. Sådan, vi er tilbage. Det ligner lort. Hvad ligner lort? Opvask? Nej, vi skal smide den der til vask, og det er egentlig det. Jeg tror bare, det er, hvordan du kan se sådan toppen af isbjerget. Det er sgu ikke noget særligt. Der er en skål, og så er der skærbræt, og så er der rivejern og sådan noget bestik, vi skal smide til vask. Det er det. Kender du egentlig nogle gode hjemmesider med madplaner til en uge? Jeg ved, du kan tilkøbe sådan noget Valdemars Ro Premium. Hvor de laver det for dig, sådan en customizer, ud fra hvad deres katalog er, hvor Valdemars Ro nok sådan den opskrift på. Der er mest populære, som er digitaliseret. Så de har et ret bredt katalog. Det kunne man godt bruge. Ellers så måltidskasser, de laver det selvfølgelig også for dig. Du kan eventuelt gå ind og kigge på måltidskasser med ny uge, og så bare selv købe ind til det, og så har du ligesom noget inspiration. Ellers så kan du tage med herinde. Der kan man også få en masse inspiration til retter, hvis man skulle være interesseret i den slags. Sådan på budget, den er også meget god. Jakob Jørgensen laver også nogle fede nogen.
Jeg ved, Mistis bruger meget den der Sundhed-budget. En af modsene. Der er meget god, hvis man er for eksempel studerende også. Så kan man have lidt nemmere ved at tage højde for de ting. Så sådan noget, det er meget godt. De er meget gode. Det er sygt nok, at jeg bare stod og snakkede, mens vi camper.